Her på Aqua har vi mange af de fugle, der lever omkring de ferske vande i Danmark. En af dem er blandt andet storkene, som her i forårsmåneden ligger på rede, hvilket betyder, at man hen over sommeren vil kunne opleve storkeungerne i reden her, og når de forlader reden. Du vil også have mulighed for at se dykkende ænder, når de søger deres føde på bunden af søerne. Det kan du altså se inden for Aquas udstillingsbygning. Udover Aquas fugle kan du også opleve rigtig mange vilde fugle. Det skyldes, at vi her på Aqua fodrer de vilde fugle og trækker rigtig mange ind. Vi har også en redekasse oppe i alle vores træer, så der er masser af vilde fugle at se på.